at miste det der. Nej, det er ikke mig. Det var Stine. Snakker jeg for lavt? Hvor er lige der, jo. Der var totalt mange mennesker. Og så ringer telefonen igen, og hvem tror du det? Nej! Hvad laver du? Ej. Så skal I næsten. Er I okay? Ej, du har optaget, det skal være bagom, mand. Ej, det går ikke. Vi er okay. Faldt hun over? Så Markus, så er det nede. Det ville have været fedt, hvis de havde spillet videre, så kunne vi have set det nice ud. Okay. Hej. Jeg ved ikke, hvad jeg kan ikke sige fuld. Hvor er manus? Skal jeg sige noget? Det har jeg så spist. Nå, fuck. Fortsæt. Nej, jeg var god der. Ej, ja. Nej, det er for sent, det er for sent. Det er for sent. De er væk fra deres Jeg prøver igen. Hej, Louise. Hej. Kom til kys. Ej, nu det var mig. Du bankede lige op i bukken. Til mig. Ja. Nej, nu står jeg ikke. Tak, og Senior, det er indstilling 24. Jeg spiller mig selv helt ud nu. Nej, det er 25. Og så tænker jeg, Hej. ja, nu bliver jeg morgen. Fortsæt. Ja. Til mig. Nej. Nå. Naboen. Hej, Louise. Fortsæt. Jeg har morgenmad. Har du det med ham? Ja, til mig. Til mig. Ja. Okay, det går det. Det er fordi, man står og tænker over pauser. Ja. Ja, det er rigtigt. Ja, pauserne er svære, men... Det er noget med, Der er nogen, der er udlændinge over. Nå, det er godt holde pause. Nu gør vi det. Kom så, så er det sammen. Hej, Louise. Hej. Jeg har taget morgenmad med til dig. Til mig. Ja, det er til dig. Ej, Jesper! Vi kan jo ikke. Stop på. Ja. Vi fortsætter senere. Du kan heller ikke løbe rundt hele tiden, Jesper. Du skal ikke løbe. Hvor fanden, det er ikke noget, der med den der. Hej, Louise. Jeg har taget morgenmad med. Til mig. Fortsæt. Nej, til den hunden. Ej, okay, det kan jeg godt se. Det er fint. Helt ærligt. Hvordan kan I så stå med rødder? Okay, tak. Kan det ikke blive... Jeg kan ikke lave halvlukket øjne, altså. Tak. Jeg synes, det virker lidt mærkeligt. Undskyld mig. Okay, men det er fordi, hun er meget træt. Det Tak. går ikke simpelthen. Men jeg kan jo ikke ændre på noget. Fuck. Undskyld. Det var ikke min mening at slå dig ihjel. Ej, det stinker simpelthen. Jeg kan slet ikke leve mig ind i det lort nu.